Vi har minkavl, og vi har så lært, at de er meget renlige, fordi de skider et sted, og så sover de i sådan 2 forskellige. Vi har lært, at en hvid mink er dyrest. At hvor minke stammer fra, det er så Canada og USA. Vi har lært, hvad de spiser. Hvilke vilkår en mink har, og vi synes så, at vilkårene på den minkavl, vi var på, den var så god. Men vi har jo selvfølgelig ikke set dem alle sammen. Den overordnede arbejdsgiver er Copenhagen Fur. Og den brune mink er den naturlige farve. Vi har lært, hvordan man får de forskellige farver. Og der er sådan net over minkburene, så moren ikke går ned og spiser deres mad eller flyder. Vi har lært, hvordan den ideelle pels ser ud. Og at de ikke skal sætte 2 forskellige køn ad gangen, for så kan det være, at de slås. Så har vi vores mening omkring det her. Pelsdyravl i det hele taget. Vi synes ikke, at man skal holde minkene for at tage pelsen af dem. Men de skal heller ikke sættes ud i naturen, for så skader de naturen og de andre dyr. Og vores mening er, at de skal leve i fred i større bure, for eksempel i en zoologisk have. Vi ved ikke, om det er realistisk, men hvis man tæmmede minkene lidt, kunne man måske også have en mink som kæledyr. Ja, det er sådan lidt vores mening. Hej!